Jakob Poulsen, det ender med et samlet nederlag på 4-3 til Apollon Limassol. Hvorfor bliver det ikke jer, der lige tager den det ekstra skridt? Jeg synes ikke, at vi er skarpe nok, set over de to kampe. Jeg synes, vi brænder for mange muligheder og er heller ikke dygtige nok til at lukke af den anden vej. Og det må vi sige, der var de lige en tand bedre end os. Og det er derfor, de står i gode spil, ikke også? Det irriterer dig, det giver god mening. Hvad irriterer dig allermest over de her to kampe? Jo, men lige nu der irriterer den præstation, vi leverer i dag. Jeg synes, at vi starter rigtig fint og spiller en fin første 20 minutter, men derfor der synes jeg ikke helt, at vi får styr på kampen. Der bliver lidt for meget på deres præmisser, og det gør jeg også, og vi kommer til at løbe ufatteligt mange skridt forgæves, og det er selvfølgelig virkelig sløjt og virkelig skuffende, at vi ikke gør det bedre i dag, men altså, der var stadigvæk muligheder, selvom vi spiller en mindre god kamp. Hvordan kunne I have fundet de her ekstra små procenter? Det ved jeg ikke. Altså det, så havde vi jo ændret det for tre kvarter tid siden. Men altså, jeg synes, at vi skulle være bedre for bolden bestemt, og det havde selvfølgelig krævet lidt mere bevægelse og lidt bedre kvalitet på bolden, men altså samtidig så skal vi også bare sige, at nogle gange så spiller man ikke en fantastisk god fodboldkamp med bolden, og så må vi være bedre til at lukke af den anden vej, og det har vi også stadigvæk lidt at arbejde med. Her i nederlaget stund er der en enkelt ting, jeg lige tænker, vi skal i talesæt, og det er den indsats, publikum trods alt lægger for dagen i dag. Hvad siger du til den? De gjorde det sindssygt godt i dag. Det var virkelig en fornøjelse at høre dem igennem hele kampen, og at de er positive efter kampen, jamen det er flot. Det havde vi ikke forventet, og det er heller ikke nødvendigt, når man ikke kommer i et gruppespil. Men det var fedt at se, at de støttede igennem hele kampen, og det er det, vi har brug for hver eneste gang. Så det var stor kadus til dem. Det var flot.